Hej alle sammen. Jeg prøver lige at optage det her 60 frames per sekund, som folk synes er vildt, selvom jeg ikke synes, det er så vildt. Se med her, fordi jeg har en lille kort info/anmeldelse af de tre nye figurer til Super Smash Bros. Wii U. Eller nye og nye. Jeg skulle på ferie, så den her video blev lidt forsinket. Se med her. Hej, jeg har spillet endnu mere Super Smash Bros. Wii U og 3DS. Der er kommet tre nye figurer, der hedder Ryu. Hvis I har spillet Street Fighter, så ved I, hvem han er. Så er der Lucas, som er en klonfigur af NES. Og nogen kan måske huske ham fra tidligere versioner af Smash Bros. Til sidst så har vi Roy, som er også en klonfigur af Marth, som har været med i Melee, og mange af jer kan sikkert også godt huske ham. Den mest interessante figur er Ryu. Han er en af de mest avancerede figurer, som er kommet til Super Smash Bros. Han har to forskellige Ultra Moves, og han har to forskellige angreb af stort set alt, og er en ret interessant ny fighter, fordi han minder meget, rigtig meget om Street Fighter-versionen. Så hvis I vil have en fighter til Wii U-versionen, som er helt anderledes end alle de andre, så er det ham, I skal kaste jeres penge efter. For alle jer, der følger med på kanalen, så ved I godt, at jeg er en super passioneret Smash Brothers fighter kender. Og jeg har tænkt mig at tage Smash Brothers Wii U med til NPF her senere på året. Så hvis I har lyst til at spille mod mig, så skal I endelig skrive ned i kommentarerne og komme forbi mig til NPF og give mig nogle slag. Jeg tror faktisk sidste år, at den eneste, der fik tæsket mig lidt en enkelt gang, det var sådan Michael. Men det var vist kun, da vi spillede fælles, og ikke da vi spillede en mod en. Der tror jeg, at jeg tæskede ham. Synes jeg, kan huske. Og det var det. Find mig til NPF, tag jeres 3DS'er med, så vi kan streetpasse hinanden helt vildt meget. Det kunne være super fedt. Og sig mig, om jeg har købt det nye DLC til spillet. Vi ses. Og ja. Ja, mød os til NPF. Vi ses. Og når ja, skriv lige, hvad for nogle figurer I gerne vil have kommer til Wii U. Så skal jeg nok se om, hvis de kommer, skal jeg nok lave en ny update med dem. Hej. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.